Glas er også fantastisk. Det er nok derfor, vi har brugt det i over 5.000 år. Dengang brugte vi det til at pynte os. Og vores huse. Det er bare på ting, der gjorde os raske. Eller ikke helt os selv. Desværre kræver det mange ressourcer at producere. Heldigvis har vi genanvendt tomme ølflasker og andet glas i Danmark i små 100 år. Og fra den 1. juli er der pant på glasflasker med saft eller juice. Vi ses ved flaskeautomaten.